Yes, god aften. Den er 6:15. Jeg er ved at uploade 5 videoer. Og udskrevet folketingsvalg i dag til den 5. oktober til afholdelse den 1. november. Så jeg gerne til TV-avisen om 10 minutter. Det er så dag 224 efter Rusland invaderede Ukraine. Jeg har problemer med det der micro SD-kort, som jeg lige skulle ane ud på gangen. Det er også helt nyt kort. Jeg har optaget en masse dansk video og kigger på mit gamle video på YouTube. Det ligger her, så det mangler jeg også. Men nu skal jeg lige lave det her og have en pause. Klokken er 20:06, så det bliver bare sådan en kort video. Fordi jeg er træt, jeg bare laver, lige optager et eller andet. Men der er så udskrevet folketingsvalg. Så er der problemer med at logge på MitID. Så der er simpelthen så skide svart med de der nye ting, de laver. Så hver gang man skal bruge dem, så kan man ikke bruge det til noget som helst. MitID, det vil sige, at folk kan ikke komme på deres netbank. De kan ikke en skid. Sådan var det også med NemID. Nu vil jeg Netstar og NemID og MitID, de vil så sælge det der. De vil sælge NemID og MitID. Yes. Folketingsvalget skal afholdes. Der er breaking på forsiden. Jeg ikke set, jeg så det her kl. 13, da statsministeren holdt pressemøde på Marienborg. Det er jo 1,5 km herfra. Jeg kunne godt have taget dernede, og sådan noget. Jeg kunne møre til det, fordi jeg er træt og sådan noget. Jeg kunne selvfølgelig godt tage dernede og stå der ved porten og stå og filme lidt. Så der har været kigger, og jeg håber så bare ikke, at der kommer krig mellem NATO og Rusland. Så det er den der. Det så jeg der. Folketinget så der. Det har jeg også optaget. Elprisen er i bund i dag. Og der er det, fordi det der blæser voldsomt, så bliver strømmen næsten så gratis strøm. Men det koster så penge for at transportere strøm. Det er så det, der er sat op 1. januar. Jeg har fået et brev fra mit elselskab fra husstandsindkomst på 900.000 kroner til en vinter campingvogn. Gaspriser tvang John fra huset hjem. Det er så ikke meget, men så mange penge der. Så burde han nok lige have lagt råd til lægge, når han tjente nærmest millioner om året. Så burde han lige kunne lægge på 1.000 kroner til side. Det har han nok også. Han har opsagt sin lejlighed, for den ikke kunne betale gasregning. Han nu ser frem til en vinter i campingvogn. For et par år siden boede John i hus med sin kone, havde et sommerhus i Sverige, en samlet indkomst på 900.000 i husstanden. Altså ikke kun okay. I dag er han tvunget til at opgive sit hjem og flytte i campingvogn. Hans kone er så nok også lidt blevet skilt. En naturgasregning på 3.400 kroner om måneden. Det harmonerer ikke med den ydelse, han får for det offentlige efter en årrække med sygdomsforløb, med en hjerteoperation og ledighed, er han sådan på sygedagpenge, og så 3.400 i varmeregning, det dur altså ikke, og så, jeg ved ikke, hvor meget hans husleje har været, så har det været 5.000 om måneden, men han kan jo ikke betale 8.500 måneden bare for husleje, og varmen har måske kun 12.000 kroner ubetalt, eller sådan noget. Ja, så kommer der el også, el oveni og bredbånd, internet og alt muligt. Ej, så han skulle hellere så lukke. Det er en dårlig idé at opgive sin bolig. Det er bedre at have en bolig uden varme i, end ingen bolig. Som, jeg ved ikke, om man kan på din, men så må du så slukke for alting. Men det kan man altså ikke, det er ligesom her, man kan ikke slukke for fællesvarme jo. Altså hvis det varme, der var, min lejlighed kom fra sådan et kraftværk med gasfyr, så er jeg også tvunget til at betale, fordi der er jo varme med alle de der metalrør her. Yes, jeg var kommet over min sygdom og min skilsmisse og boede det her dejlige rækkehus, men jeg kunne ikke, jeg havde underskud hver måned, så der er ikke noget at gøre. Jeg kunne blive ved med at låne eller rykke ud.
Han var ikke den eneste, der måtte flygte for de stigende priser. Ejeren af Corona Camping får mange opkald om dagen. Desperate danskere, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Telefonen er rødglødende. Der er 10-15 gange om dagen, folk ringer og prøver at få en plads her. Fortæller, og så står hendes dame, Susanne hedder hun. Står hendes mellemnavn efter, om gider at læse det op. Andre vinteråbne campingpladser oplever også en stigende interesse for at bo i campingvogn hen over vinteren. Varmesjekken var ikke nok. Hvor husleje inklusive varme før udgiver 8.000 kr. I rækkehuset, kan han nu klare sig for 2.500 på campingpladsen. Ej, det er så ikke, det er altså ikke særlig meget. Så har han husleje på 4.600 eller sådan noget. Og så gasregning 3.400, det er så 8.000. Så man får altså også boligstøt. Man kan også få en boligstøt på 1.000 kr. Om måneden og sådan noget. Han har mere end 8.000 kr. Udbetalt i hvert fald. Så det kunne han godt have gjort. Han kunne godt have blevet boende der, så han havde måske 7.000 kr. Om måneden efter boligstøt. Han kan få en høj boligstøt, hvis han har sygedagpenge. Så det var ikke særlig god idé, det der i hvert fald. Han kunne sagtens have betalt de der 7.000 om måneden. Det var meget velkommen. Jeg fik 6.000, og samtidig fik jeg en naturgasregning på 5.000 for 3 måneder. Hen over sommeren, der er så 1.500 om måneden. Så den kunne ikke holde mig i mit hus. Det er altså ikke særlig meget 1.500. Og der er selvfølgelig penge. Det koster altså penge varme. Det gør det. Det koster også 600-700 kroner. Jeg betaler også 600 om måneden. Min varme 600-700. Så man flytter ikke ud og bliver boligløs, fordi man får en varmeregning på 1.500 eller sådan noget om måneden. Så. Men nu skulle det handle om Ukraine. Der er ikke noget breaking. 3. verdenskrig er ikke brudt ud nu. Der har været rygter om droner ved gas. Jeg tror ikke, det er droner. Jeg tror, det er store måger eller sådan noget. Der er et eller andet ansat der på de der olie. Han går og ser droner hele tiden. Der er ikke nogen droner, der flyver rundt derude 250 km ude i Nordsøen. Der er også store måger, kan jeg så godt ligne. Som store havmåger, kan jeg så godt ligne en drone. Det er den der. De har ikke opdateret den i mange dage. Liveblog, hvordan vil jeg så gøre det? Nej, den er fra 2. oktober. 2. oktober kl. 17. Det er samme, den der Lymanby, Slovakiet, der er det samme. Der er ikke noget opdatering nu. Men jeg følger det jo på min Twitter, jeg følger nyhederne. Jeg har ikke tænkt mig at så følge den krig der time for time. Og dag for dag, hvis der er nogen, der følger mig på Twitter, I ved udmærket godt, jeg følger alle mulige Twitter-konti. Jeg følger også den ukrainske hær og præsident og ukrainske parlament og forsvarsminister. Jeg følger en masse ting, og så har jeg også en playlist med en masse Ukraine-videoer. Jeg følger en masse EU i Ukraine også. Og Røde Kors i Ukraine. Jeg følger en masse der nu, men jeg har ikke tænkt mig at sidde og samle op hele dagen, hvad de sidder og skriver, og hvad ham der præsident Zelensky, han sidder og siger. Så er det heller ikke videoen heller ikke om det. Så det handler om mig, og hvordan jeg kommer i mit liv er på den åndssvage krig. Så nu er det jo, nu er der udskrevet folketingsvalg i dag, så nu kommer der ikke noget som helst om den krig i Ukraine. Men den ukrainske hær har vist fremgang nu. De er i Europa nye arealer og nye små byer, som man ikke kan udtage. Og jeg tror, de får en masse hjælp fra USA. Må det ikke den amerikanske efterretningstjeneste? De hjælper ukrainske hær og efterretningstjeneste. De hjælper dem med en masse oplysninger om russiske stillinger, så de ved, hvor russerne står svagt. Jeg tror, amerikanerne har en stor finger med i spillet på det der. De fortæller ukrainerne, hvorhen målet er. De giver dem koordinater og sådan noget. GPS-koordinater til deres, hvor de skal skyde med deres
og tanks, artillerikanoner og droner, hvor russiske stillinger er henne. Det kan amerikanerne se for spionsatellitter. Altså, Ukraine har jo ikke deres egen spionsatellitter. Ja, de kan jo se helt tydeligt, hvor de russiske stillinger er henne, jo. Så kan de jo give koordinaterne GPS, hvor de skal skyde hen. Og hvor der er sådan nogle huller, hvor russerne ikke er. Der er sådan nogle huller og lommer, så de kan rykke ind og erobre nogle områder. Det er nok det, de gør nu. Så det er også kun godt nok. Jeg må lige finde ud af, hvad jeg gør nu. Klart, det bliver lidt svært for mig, for når jeg ikke den der Danmarks Radio Live-blog ikke bliver opdateret mere. Hvad jeg skal gøre ved det, jeg må lige kigge på det. Hvad jeg skal gøre ved det. Når den der live-blog er ikke blevet opdateret, det er 3 dage siden. Den er ikke blevet opdateret 3 dage her. Så det bliver sådan lidt svært, det er den jeg bruger. Så måske har han fået et andet link. Jeg kan lige prøve reload. Står noget med udlandet eller andet der, jeg kan klikke. Nej, men nu handler det om folketingsvalg selvfølgelig. Ja, EU-landene bliver enige med en ny EU-landene er enige om en 8. sanktionspakke mod Rusland. Der er en 8. sanktionspakke. Importforbud. Rusland går indtægter omkring 52 milliarder. Så det er nemlig, det er nedbrudt. Der er problemer med at logge ind. Der er i øjeblikket problemer med at logge ind på mit ID, oplyser Digitaliseringsstyrelsen på Twitter. Der arbejdes net arbejder på højtryk på at identificere problemerne, problemet og stabilisere. Styrelsen henviser til, at indtil mit ID igen er stabiliseret, så man kan med fordel benytte NemID. Jamen NemID bliver udfaset, så kan man jo slet ikke bruge noget som helst. Nu er der TV-avisen ved at gå i seng.